Fred fra Gud, vor Far og Herren Jesus Kristus. Det er bededag. Bededag er en helt unik dansk helligdag. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle nogle træk fra historien om bededag. Tilbage i tiden, der var der en tradition for, at den danske konge bestemte nogle særlige bededage, typisk 3 dage fordelt over 3 uger eller 3 dage i træk, hvor man skulle samles i kirkerne. Og det kunne være med henblik på at bede for landets ve og vel, befolkningens ve og vel, hvis der var krig eller en epidemi herskede. Men i 1686, den 27. marts, der indførte Christian den 5. den bededag, som vi kender i dag. Måske var det, fordi man havde glemt at fordele bededag med i det ritual, som kom året før for kirkernes gudstjenester. Eller måske var det, fordi at kongen reelt religiøst ønskede, at der skulle bes for land og folk. I kongens forordning, der lød det sådan her: Vi, Christian den 5., er Guds nåde konge til Danmark og Norge, gør alle vidderligt, at vi allernådigst haver for godt anset at anordne og påbyde årligen den 4. fredag, som efter påskehelligdag indfalder, en ekstraordinær bededag skal holdes. Og for at sikre andagt op til bededag, blev det bestemt, at dagen før kl. 18 skulle der ringes med kirkens klokker, og så skulle al handel og udskænkning stoppe, indtil
gudstjenesterne var holdt næste dag. For øjeblikket er Danmark i krise her i 2020. Covid-19 florerer, vores omgang med hinanden er blevet anderledes. Og vi kan passende bruge bededag til i fællesskab, hver for sig, at bede for land og folk. Vi kan lade os inspirere til dagligt at folde hænderne og bede en bøn for os selv og hinanden. Men nu vil vi starte med at synge tre vers fra Grundtvigs salme, Vor Herre, til dig må jeg ty, og på den måde bede om Guds støtte og opbakning til os. Evangeliet til bededag er fra Matthæus evangeliet. Jesus sagde, bed, så skal der gives jer. Søg, så skal I finde. Bank på, så skal der lukkes op for jer. Enhver, som beder, får. Den, som søger, finder. Og den, som banker på, lukkes der op for. Eller hvem af jer vil give sin søn en sten, når han beder om et brød? Eller give ham en slange, når han beder om en fisk. Når der I, som er onde, kan give jeres børn gode gaver, hvor meget snarere vil så ikke jeres far, som er i himlene, give gode gaver til dem, der beder ham. Derfor, alt hvad I vil, at mennesker skal gøre mod jer, det skal I også gøre mod dem. Sådan er loven og profeterne. Gå ind af den snævre port, for vid er den port og bred den vej, der fører til fortabelsen, og der er mange, der går ind ad den. Hvor snæver er ikke den port, og hvor trang er ikke den vej, der fører til livet, og der er få, som finder den. Så lyder Herrens ord. Thank you.
bøn. Kunne det ikke være meget passende at stille spørgsmålet, hvad er bøn? Hvordan beder man? Jeg synes, I skal høre, hvordan reformatoren Martin Luther sagde i 1535 i et brev til sin barber, Mester Peter. Overskriften på brevet er en enkel måde at bede på. Luther skriver, når jeg føler, at jeg ved andre opgaver eller tanker er blevet kold og uoplagt til at bede, tager jeg min lille bønnebog frem og skynder mig ind i mit værelse. Eller jeg går ind i kirken til dem, der er samlet der, hvis det passer med tidspunktet. Jeg begynder så for mig selv mundtligt at fremsige de 10 bud, trosbekendelsen, og derefter nogle af Kristi ord, Paulus' eller Davids salmerne, hvis jeg har tid, ganske som børnene gør. Derfor er det godt, at man tidligt om morgenen lader bønnen være den første, og om aftenen den sidste ting. Luther henviser i øvrigt til, at det et sted er sagt, alle troendes gerninger er bøn. Og at det er formuleret i et ordsprog, den der arbejder trofast, beder dobbelt. Og ellers så foreslår Luther, at vi henter inspiration i den lille katekismus. Der gengives og forklares fadervor, de 10 bud og trosbekendelsen. Og den lille katekismus, den findes i øvrigt bag i vores salmebog. Bekymringer, stress og negative tanker, det kender vi alle til. Ikke mindst den nuværende krise får bekymring og stress og negative tanker til at myldre frem, akkurat som ukrudt. Hvad gør vi ved det? Hvad kan hjælpe os på vej? Hvad kan vaccinere os, så bekymringer, stress og negative tanker ikke tager magten over os? Kursuskatalogerne er fulde af gode forslag. Men som jeg sagde for et par måneder siden til en foredragsholder, der fortalte om stress, og blandt andet nævnte yoga og mindfulness som modgift til bekymringer, stress og negative tanker. Hvorfor gå over åen efter vand? Hvilke muligheder er der ikke i den kristne tradition i form af gudstjenester og bøn? Kommentaren blev ikke helt godt modtaget, men bøn er netop anledningen til pause, eftertanke, refleksion over os selv og mennesker omkring os, fokus på det med Gud og os. Jesus brugte i evangeliet billedet om mennesker, som selvom de ikke er fuldkomne, gør godt, for på den måde at pege på Gud, som er god og kærlig, så meget mere end vi er det. Jesus sagde, når da I kan give jeres børn gode gaver, hvor meget snarere vil så ikke jeres far, som er i himlen, give gode gaver til dem, der beder ham. Og så husk også, at Jesus har sagt, når I beder, så lad ikke munden løbe, som hedningerne gør, fordi de tror, at de bønhøres for deres mange ord. Dem må I ikke ligne. Jeres far ved, hvad I trænger til, endnu før I beder ham om det. Derfor skal I bede således, vor far. Og det vil vi så gøre sammen lidt senere. Amen.
Lad os folde hænderne og sammen bede. Kære Gud, Fader, Søn og Helligånd, skaber, frelser og trøster, vor himmelske forældre, vor bror og vort varme, trøstende far. Hjælp os til at tro på dig. Giv os som en gave troens evne og mod til at bede i lyset af, at du har sagt, når da I kan give jeres børn gode gaver, hvor meget snarere vil så ikke jeres far, som er i himlene, give gode gaver til dem, der beder ham. Gud, vi beder, nedkæmp den omspændende coronapandemi. Helbred alle smittede. Hold modet oppe hos alle, der er påvirket. Gud, helbred, lindre og trøst alle, der har ondt i livet og plages af sygdom i krop og sind. Giv døende ro i sindet. Hjælp sørgende på vej. Giv dem livsmod og lad dem finde støttende fællesskab. Fordriv ensomhed, fattigdom, sult og katastrofer og ulykker. Skab plads til alle, høj som lav, og frem fred mellem generationer, nationer, etniske grupper og trosretninger. Gud, vi beder for folketing, parlamenter, regeringer, myndigheder, virksomhedsledelser og bestyrelser i hele verden og særligt i Danmark. Inspirer alle med ansvar, magt og indflydelse til at tage beslutninger, der gavner alle. Gud, vi beder for det danske kongehus. Vi beder for Folkekirken, Aarhus Stift, Skanderborg Provsti og Skanderborg Sogn. Vi beder for kristne kirker og menigheder i hele verden. Gud, vi beder, lad os få en forsmag på paradis allerede her i livet. Indgyd os mod på livet, selv i svære og umulige situationer. Styrk troen på, at der engang i en ukendt fremtid er en plads til os alle i det evige paradis. Gud, hør os, når vi beder. Vor far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred.